Her der ser vi en udstilling over sygdommen tuberkulose. Tuberkulose det blev for første gang set i den tidligste tid, og det har spredt sig fra de forhistoriske afrikanere og så ud til resten af verden. I dag der er der mere end 1,8 milliarder mennesker, der er smittet med sygdommen, mens 16 millioner har en aktiv tuberkulosesygdom. Hvert år der smittes mellem 8 og 9 millioner mennesker med sygdommen, mens ca. 1,5 millioner mennesker årligt dør af grundet tuberkulose. Sygdommen den hedder Mycobacterium tuberkulose og er en sygdom, der naturligt inficerer mennesker. Sygdommen den har ingen mellemvært under smitteforløbet, det vil sige, at sygdommen kan ikke føres videre via dyr. I stedet for så smitter sygdommen direkte fra menneske til menneske. Smitten den foregår altså gennem luften, og det er også derfor, at der inde i monstrummet ligger et skilt, hvor der står spyt ikke på gaden. Symptomerne de er kronisk hoste med blodigt opspyt, feber, nattesved, dårlig appetit og vægttab. Tuberkulose det forekommer ofte i lungerne, men man kan da også se det andre steder i kroppens organer, og det gælder også for knogler. Sygdommen den viser sig også ved hævede lymfeknuder på halsen, led- eller knoglesmerter. Derudover der kan der også fremkomme blodet, urinen, eller man kan have ondt i maven. Der er ca. 5% af personerne med tuberkulose, hvor at sygdommen den udvikler sig efter 2 til 5 år. Tuberkulose det er en latent sygdom, det vil sige, at det er ikke sikkert, at man udvikler sygdommen, selvom man er smittet. Personer med latent tuberkulose de har ca. 5% risiko for at udvikle sygdommen, og konsekvenserne af sygdommen det er i de fleste tilfælde døden. Faktisk så dør over 50% af ubehandlet tuberkulose. Her der ser vi en udstilling over sygdommen tuberkulose. Tuberkulose det blev først set i den tidligste tid, og det har siden spredt sig fra de forhistoriske afrikanere og ud til resten af verden. I dag der er der mere end 1,8 milliarder mennesker, der er smittet med sygdommen, mens ca. 16 millioner har en aktiv tuberkulosesygdom. Hvert år der smittes mellem 8 og 9 millioner mennesker med sygdommen, mens der ca. er 16 millioner mennesker, der årligt dør grundet tuberkulose. Sygdommen den hedder Mycobacterium tuberkulose, og det er en sygdom, der naturligt inficerer mennesker. Sygdommen den har ingen mellemvært under smitteforløbet, det vil sige, at sygdommen ikke kan føres videre via f.eks. dyr. I stedet for så smitter sygdommen direkte fra menneske til menneske. Det foregår altså gennem luften, og det er også derfor, at vi i udstillingen ser et skilt, hvor der står spyt ikke på gaden. Symptomerne det er kronisk hoste med blodigt opspyt, feber, nattesved, dårlig appetit og vægttab. Tuberkulose det fremkommer oftest i lungerne, men det kan dog også sætte sig på kroppens andre organer, og det gælder også for knogler. Sygdommen den viser sig ved hævede lymfeknuder på halsen, eller led- og knoglesmerter. Derudover så kan det også fremkomme i blodet, eller i urinen, eller fordi man får rigtig ondt i maven. Der er ca. 5% af de personer, der er smittet med tuberkulose, som udvikler sygdommen efter 2 til 5 år. Tuberkulose det er en latent sygdom, det vil sige, at det ikke er sikkert, at man udvikler sygdommen, selvom man er smittet. Personer med latent tuberkulose har ca. 5% risiko for at udvikle sygdommen. Og konsekvenserne af den her sygdom, det er i de fleste tilfælde døden. Faktisk dør over 50% på grund af ubehandlet tuberkulose.